Hej, og velkommen til landsmødet. Hej Sune. Hey. Vi skal ud fra Scout Zone, og vi skal rapportere landsmødet. Jeg glæder mig bare så Jeg er så klar. Og det bliver så fedt, altså. Der er jo så mange fede personer, der kommer, og der skal jo vælges hovedbestyrelse. Altså jeg glæder mig så meget, det gør jeg bare. Scout er fedt. Det bliver helt vildt fedt. Okay, men Sune, hvor er landsmødet hen? Men er det ikke her? Ved du ikke, hvor det er hen? Vi skal ud og finde landsmødet nu. Hvor er det hen? Ja, det tror jeg så selv, og vi må finde ud af det. Var det? Jeg ved ikke hen. Er det herinde? Er det her? Er det her? Er det her? Hvor er det henne? Er det her? Har du fundet det? Er det her? Er det her? Hallo, Sune, har du fundet det? Nej, jeg har ikke fundet det. Jeg kan ikke finde det. Er det her? Nej, det må du sgu undskylde. Har du fundet det? Nej, jeg ved ikke. Jeg kan ikke finde det. Hvor er landsmødet? Det ved jeg ikke. Prøv at kigge derovre. Landsmødet hen. Har du fundet det? Nej. Er det herude? Hey. Det her, det er altså helt rigtigt. Jeg tror, det her det ser rigtigt ud. Der er et eller andet her, altså. Der er måske lidt landsmøde her. Der er en til derhen. Hey, kom. Hey, kom. Det er her, det er. Her er landsmødet.